Yes. Så er der slukket for musik. Jeg tror, det var sådan en opvarmning til noget studenterfest eller sådan noget. Så jeg lige kigget ud. Folk må godt spille høj musik en gang med mig, ikke klokken 9 om morgenen nu. Det er heller ikke 10:10 nu. Unge mennesker. Der er nogle unge mennesker tæt på. Det er jo nu, de her studenter, men altså, jeg ved ikke om det er sidste skoledag nu, det kan være det sådan noget. Nej, nogle af de der gymnasier, de fejrer sidste skoledag, men det gør, nogle gør det fredag, nogle gør det lørdag. Lige spis det her, og upload det her. Nej, fire betalinger. Det lyder ikke meget, men altså, det er 120 dage. Det er så mere end kvart år. Det er altså 4 måneder. Det er 120 dage. Så det er lang tid. 120 dage, det er tredjedel af et år. Og 12 måneder på et år. Så fire betalinger, det er så et tredjedel af et helt langt år. Så det er så langt. Få sine agendaer. Og det skal lige tænke sig om. Man låner penge, så synes man, at 48 aftagen lyder ikke sådan specielt lang tid. Men det skal vi lige, det er 48 gange 30 dage, og det er så 1500 dage. Jeg skal lige prøve at regne det om til dage. Låner penge online og lige putter på 56 afgrav, så er det sådan lige 2000 dage eller sådan.